Hvad er det, vi har her, Stig? Jamen, se her. Det er jo smeltevandssand, der ligger lige her i skrænten. Alt det gule her, det er jo smeltevandssand, som bliver aflejret under istiden. Men hvad er egentlig den store geologiske historie om Nationalpark Mols Bjerge, sådan kort fortalt? Jamen, den store historie er jo, at da vi nærmer os det sidste glaciale maksimum, hvor vi havde den sidste store kuldeperiode for omkring 25.000 år siden, der er maksimal akkumulation af is oppe i Skandinavien, det vil sige Norge, Sverige og Finland, og den begynder så at glide ned mod Danmark. Og det første isfremstød, vi får på det tidspunkt, det er der for 30.000 år siden, hvor isen op fra Hardangervidda i sydlige Norge vælter ned over Skagerrak og videre ned og dækker den nordlige del af Danmark ned til et stykke syd for Limfjorden. Den is smelter tilbage, og så skubber isdeleren sig over til det midtsvenske område, og så begynder isen langsomt deroverfra at glide ned over Danmark. Og den is, den når frem til, ja, til Mols Bjerge der sådan for omkring 26.000 år siden. Omkring 24.000 år siden, der står isen så ude ved hovedopholdslinjen, der går fra Borgbjerg ned mod Viborg og så hele vejen ned igennem den centrale ryg af Jylland. Da isen så smelter tilbage for 20.000 år siden op mod Kattegat, ja, så pludselig bliver det åbnet for, at isen, der kommer hele vejen over fra Østersøen, helt over fra Ålandsøerne, den kører igennem Østersøområdet og så op til det, vi kalder den østjyske israndslinje, som ligger lige nord her fra Mols Bjerge. Så det er under den sidste is, der kommer ned fra det baltiske område, altså ned fra Østersøen, som i virkeligheden så endelig modellerer landskabet oppe i Mols Bjerge Nationalpark. Så er det, at vi får bakkernes endelige façon skubbet ud. Og det er det sand, der stammer fra den periode? Det er sand, det stammer fra den periode, og det er det, som er blevet aflejret her, som er det her flotte, gule smeltevandssand. Og hvor kommer det egentlig fra? Kildeområdet for det her sand er sandsynligvis over i Sydsverige. Ja, det er den tydelige del af Sverige. Det er nok det grundfjeld, som bliver slidt ned, og hvor sandkornene de så bliver transporteret med isen, og så står isen så lige herude i Kaløvig og Æbeltoftvig og spuler sandet ud mod hedesletterne, der ligger foran isen. Og så bagefter så trækker isen sig tilbage eller smelter ned igennem det sydlige Danmark, mens at almindelige smeltevandsstrømme, regnvand og sne og så videre begynder så at erodere bakkerne ud inde i Mols Bjerge. Så får vi så bakkelandskabet med den højeste bakkekrone stående tilbage fra der, hvor isens akkumulation af sand var størst. Det var så en geologisk historie fra Nationalpark Mols Bjerge. Hvis vi nu skal have en markant anden historie, hvor skal vi så hen og stikke spydet i jorden? Jamen, det vil være oplagt at tage en tur op til de høje bakker inde i Mols Bjerge. Afry Bagnehøj eller Trehøje. Så hvis du skulle give en forudsigelse på, hvad jordspydet vi hiver op der, hvad vil det så være? Nej, det vil være smeltevandssand. Gul smeltevandssand. Ja, men så kan vi jo teste, om det geologiske kort er korrekt. Vi prøver lige at se. Ifølge det geologiske kort, så skulle der jo være smeltevandssand her. Så nu kører vi ned og ser, hvad det er. Ja, herude på spidsen. Det er jo det rene sand. Det er jo klart nok smeltevandssand. Vi kan lige køre en tur ned igen. Og hvad repræsenterer smeltevandssand? Jamen smeltevandssandet, det er jo det sand, som bliver skyllet ud fra isen under istiden. Og bliver så aflejret foran iskanten i nogle store hedesletter. Her har vi hele sandposen. Og se, det er det fineste gule smeltevandssand, som vi har her. Ren og skær smeltevandssand. Og hele området her ved Stabelhøj, det består af smeltevandssand.
grænsen til morænelaget, som jo er dannet ved bunden af isen, når isen kommer frem hen over sin hedeslette, den ligger lige heroppe bag ved Stabelhøj. Og der skulle så være både en lille smule smeltvandsler, som er dannet små søer, lokale søer, og så selvfølgelig bundmorænen, som er dannet ved solen af isen, hvor det finkornede materiale er blevet ligesom trykket ud. Og lige om lidt så går fotografen op på Stabelhøjene her og filmer ud over Tirstrup Hede. Hvis du nu, vi kan ane den der lidt ude i baggrunden, hvis du nu sætter spydet i jorden ude på Tirstrup Hede, hvad er det så for en sand eller jordart, du får? Jeg siger, der skelner vi imellem det, vi kalder diluvialsand og så terrassesand. Og diluvialsandet, deluge, det betyder syndflod. Så i gamle dage, så skelnede mellem tiden før og efter syndfloden. Men i dag, eller i tidligere tider, der brugte man udtrykket diluvialsand. For det sand, som er aflejret, men også er overskredet af isen. Hvorimod terrassesandet ude på hedesletten, der har isen aldrig været over. Fordi isen står langs med den østjyske israndslinje. Og den østjyske israndslinje, det er altså det længste isen kommer frem til bakkedragene oven her for Tirstrup Hedeslette. Så der ligger israndslinjen ud. Så det sand, der ligger her, der har i virkeligheden engang været morænelig ovenover. Og grunden til, at vi ved det så præcis, det er jo, at de store sten, der ligger der, markstenene, der ligger dernede, jamen det er sten, som ligger som residual, altså resterne af morænelæret, som i virkeligheden dækkede hele plateauet ovenover her. Men så på grund af erosionen bagefter, så bliver det eroderet ud, vasket ud, skyllet væk, og det er alt det finkornede materiale, det fortsætter sig ud mod havet. Men tilbage ligger de store sten oppe i bakkelandskabet. Så de store sten er jo virkelig beviset for, at isen den var henover, og vi kan betragte det her sand som det, vi kalder smeltvandssand, diluvialsand, som ligger nedenunder isdækket dengang, da det blev aflejret.